Hello, RipRap Bro, Ormerod 2 bruger. Mit navn er Sebastian Torsborg, og jeg laver den her video grundet i en problemstilling, generel problemstilling, tror jeg, med denne printer. Jeg købte min printer for cirka halvt år siden, og lige efter samlingen af printeren og installationen af firmwaren, der kunne jeg selvfølgelig få forbindelse til printeren via pointerfacen. Det der så var problemet, det var at lige i starten laver man jo fejl hele tiden på den ene eller den anden måde, så jeg var nødt til at disconnecte printeren. Men jeg oplevede så det problem på min stationære computer, som jeg også sidder ved nu, at den ikke kunne finde printeren igen. Og det var uanset om du genstartede computeren, loggede på en anden bruger, eller ja, det kunne sådan, uanset hvad du gjorde, så kunne den ikke få forbindelse. Nogle gange så gik der en halv time uden jeg havde rørt ved computeren, så fik den forbindelse. Don't ask why, det er typisk Windows når det fleste. Så jeg fandt en løsning på problemet. Nu vil jeg lige starte med at tænde for pointerfacen her, eller den har jeg sådan set startet op for. Du skal selvfølgelig vælge den rigtige port din printer er tilsluttet til. Og det kan du finde ud af ved at gå ind i enhedshåndtering. Jeg vil ikke gå nærmere ind på hvordan du kommer derind. Det går jeg ud fra at du kan finde ud af hvis du har købt sådan en printer. Ja, det vil jeg i hvert fald håbe. Så kan du se at din printer er tilsluttet til COM3. Det her tal det skifter helt af sig selv afhængig af hvilken port du tilslutter din printer til. Så det her nummer her det er standard. Det skal du ikke røre ved. Så tryk connect. Så siger den connecting. Det her er jo et typisk eksempel på at jeg har lige genstartet computeren, åbnet de forskellige ting, startet den her video, så kan den ikke finde ud af at connecte til printeren. Så er du nødt til at gøre det at du fjerner enheden fuldstændig fra computeren. Det gør du ved at gå ind i enhedshåndteringer, gå ned og vælge den igen, ind under porte, højreklikker, fjern. Så skal du huske at slette driver software til denne enhed. Trykker OK. Når computeren siger det her, så skal du under normale omstændigheder altid lige genstarte computeren. Nu vil jeg så ikke gøre det, fordi så kan jeg ikke færdiggøre den her video. Jeg trykker så nej i det her tilfælde. Så fjerner den så ikke herovre. Så er du nødt til at gøre det, du lige tager det USB-stik fra, så fjerner den så. Den selvfølgelig. Tilslutter den igen. Så kan du se, så har Windows ikke fundet ud af at fjerne bordet. Så er du nødt til at fjerne det igen. Og så kommer den op. Således. Så kan den godt finde ud af at fjerne. Lukker du for enhedshåndteringer. Lukker for pointerfacen. Så tager du og disconnecter din print igen. Og connect din printer. Så kommer den op hernede. Typisk vil den sige at den ikke kan finde ud af driver software. I mellemtiden kan jeg lige så godt begynde at åbne enhedshåndteringen. Således. Ganske rigtigt, derfor ligger den heroppe. Så højreklikker du på den, opdater drive software, så skal du ikke søge automatisk efter opdateret drive software, du skal gennemse computeren. Jeg har jo selvfølgelig tidligere været inde og finde den, hvor de ligger, og det er så stien her. Husk flueben med til at undermappe, fordi det er faktisk der filen ligger. Trykker på næste. Der går lige et lille øjeblik før den har installeret driver. Der var den færdig. Så lukker du enhedshåndtering. Så gør jeg så altid det, når den er installeret. Så disconnecter printeren igen. Lige venter et par sekunder, inden jeg begynder at tilslutte den.
tilslutter printeren igen. Og det skal hilse at sige, at der er ikke strøm tilsluttet til printeren lige nu, ud over USB'en. Så åbner jeg mit pointerface igen. Således. Vælger selvfølgelig en rigtig port. Connector. Og så vil den selvfølgelig ikke connecte igen. Men man er lige nødt til at vente et øjeblik, for nogle gange så ved den godt, at den er der, men det er jo bare Windows, når det er bedst. Ja, jeg tror ikke at vi kommer videre her. Så jeg prøver lige at connecte til COM1. Bare lige for at motionere det hele lidt. Så vælger jeg COM3 igen. Connecting. Det vil den stadigvæk ikke. Det er jo et godt eksempel. Lukker lige ned for det hele her engang. Således. Og det kan måske også være, jeg prøver lige at lukke for mappen her engang. Fordi at nogle gange så kan man ikke rigtig finde ud af det med, så skal man lukke hele mappen. Så prøver jeg lige Omerod. Vælger den rigtige port, connector. Det der bare undrer mig, det er, at på min bærbare computer, der har jeg ikke de her problemstillinger. Den kører bare. Så der er et eller andet med mit Microsoft og min hardware, som ikke er helt vildt, som jeg vil. Det vil den stadigvæk ikke. Hvad plejer jeg så at gøre? Så lukker jeg ned igen. Lukker ned. Så skal vi lige ind og have fat i enhedshåndteringen igen. Enhedshåndtering der. Gå ned og vælge printeren. Det er sjovt, for det kan godt se den. Fjerner den. Sletter driver softwaren igen. OK. Jeg kan så allerede sige, at nu kommer det til at virke, fordi normalt så plejer den ikke at sige, vil du genstarte computeren. Så jeg disconnecter lige printeren. Yes. Der kommer sådan lige USB-lyden. Så kommer den op. Kommer den op hernede. Jeg kan allerede se den her. Men nu er jeg lige nødt til at vente på Windows ligesom selv kommer op og siger, at den findes ikke. Så ved jeg, hvor langt den er. Og jeg klikker igen. Og gennemse computeren. Igen. Med til underprøve. Næste. Så prøver vi lige at installere igen. Det er jo et godt eksempel på, at der er noget galt med hvad kan man sige, USB-processoren i Windows i det her tilfælde, fordi på min bærbare der fungerer det bare, der har også Windows 7 ja. Så prøver jeg lige at åbne overvågningen her igen. Således. Der. Overvågning. Således. Connect. Så er printeren online. Det er et godt eksempel på, hvor problematisk den kan være at få forbindelse til. Men jeg kan fortælle jer, at det har taget meget, meget kortere tid, end jeg normalt har rodet og fedtet med. Ja, så det er sådan set metoden til at løse det her problem på. Og nogle dage, der er det bedre end andre. Og jeg plejer så normalt, når du kender printeren, så det er altså ikke noget problem. Nogle gange så kan du også til at forbinde den til et andet USB-stik, og det skulle også gerne løse problemer. Men jeg kan ikke lige give et forklaring på, hvorfor USB-driver-enheden ikke virker optimalt. Jeg har læst en del om det på nettet, og der er mange der siger, at det er
Det er bare en fejl 40 et eller andet sted, som de ikke rigtig kan finde. Fordi på min bærbare, der har jeg installeret Ubuntu, og der har jeg aldrig nogensinde haft et problem. Der kan jeg disconnecte, der kan jeg tage USB-stikket ud og ind igen, og den har forbindelse øjeblikkeligt. Det er et generelt problem i Windows. Det var sådan set det i den her video angående USB RipRap brug ved Wormrod 2 problemer. Se med i min næste video, der vil jeg vise, hvordan man opdaterer firmwaren eller installerer den, hvis den ikke er installeret overhovedet.